Faggot! Hey, Magnus. Vil du fodbold? Nej! Kom så. Kom nu mere kraften. Kom nu. Kom så. Du gør godt. Er du stærk eller en bagtand? Stærk. Kom så. Jeg har set svæklingen, der er stærkere end dig. Kom nu, tykke. Nu. Fuck det. Fuck, det er fed. Kom nu. Ja, sådan. Kom så. Prøv jer. Hvad havde I så tænkt? Når man er stærk, så scorer man 4, og man vil gerne spise dem sådan en gang imellem. Nej. Du får uden at sige noget helt koldt. Og prøv at du siger det. Du må stærkt skrue en 4. Du må godt så en gang imellem. Så skal du gøre. Hvornår skal vi filme? Om lidt, sagde jeg. Okay. Det skal du sige. Hvor går den lige? Okay, Og sip.